Hej og velkommen til Grey Grains. I dagens anledning vil vi snakke om anime. Og første spørgsmål er vores yndlingsanime. Og der vil jeg så starte ud med, at min yndlingsanime, det er Koiso Bogen. The Tyrant Who Falls in Love. Sådan for mig ikke også. Ja. Jeg er sådan kredsen til anime, så jeg har sådan ikke sådan en generel yndlings. Men jeg har sådan en, jeg holder rigtig meget af. En af de bedste, jeg har set, det er Kyokara Moa. Jeg synes, det er en fantastisk serie. Næste. Moa. Okay, spørgsmål 2. Hvorfor er det vores yndlingsanime? Jeg synes bare, den er god. Den er ikke så kendt. Der er ikke så mange, der kender den. Men jeg synes, den er god. Og det er også meget interessant og morsom. Og ja. Hvad kan man mere sige? Jamen, Kyokara Moa, jeg synes, det er en fantastisk serie. Jeg synes, der er meget humor i den. Og der er flotte fyre i. Det er meget vigtigt. Der er ting set næsten kun fyre i. Sådan virkelig godt, ikke også? Og jeg synes virkelig bare, den er fantastisk. Altså også indholdet og det hele. Ja. Personerne. Færdig med snak? Ja. Okay, spørgsmål 3. Hvem er jeres yndlingsperson i det anime? Og det er Senpai, altså Shiryu. Jeg kan ikke finde ud af at sige hans rigtige navn. Men han bliver kaldt for Senpai af den der Moenaga-ting der. Jeg ved ikke, hvad Moenaga er. Når grunden til at min yndlingsperson, det er, at han... Ja, altså jeg kan godt lide sådan nogen, der er lidt voldelige i det, men sådan, så det bliver sjovt. Ikke sådan noget blod og alt muligt, men bare sådan... Voldsom. Smadrer alle folk uden nogen grund, voldsom. Altså. Ja, men han er meget sådan temperamentsfuld, eller hvad man siger, jeg kan ikke finde at sige det. Ja. Han er lidt voldelig, og ikke særlig venlig. Mm-hmm. Og det der gør ham sjov. Ja. Nå, dig. Ja, min yndlingsperson, det er nok Wolfram. Det er en fantastisk person. Og beklager, han er optaget. Det altså også det med, at han er gulhåret. Jeg kan godt lide en mere, hvor det er gulhåret, de er som regel dem, jeg falder. Ja, det var der ingen, der hørte. Det skal vi lige gentage. Det er gulhåret, jeg bedst falder for. Eller mest falder for. Jeg synes, han er en fantastisk person. Han er også en af de der mere voldsomme, ikke også? Men han er meget humoristisk. Ja, han er sådan lidt... Ja, men han kan også have sådan en meget blød side, og sådan virkelig cute, og så er han ret lækker, og det er virkelig vigtigt. Ja, og han hedder det samme som et grundstof. Ja, det er fantastisk. Okay, spørgsmål 4. Hvad er bedst? Anime eller manga? Og hvis jeg skal sige det, så tror jeg, de er lige gode. Altså, hvis man tænker på min yndlingsanime, så er mangaen helt klart bedre. Fordi i anime, der får du ikke sådan rigtig noget indblik i, hvad det er, og deres forhold og sådan noget. Det kommer de slet ikke ind på sådan rigtigt. Jo, altså, det bliver sådan... Der sker noget, men det er bare sådan der, hvor sådan bare er fuldstændig... jeg vil ingenting-agtigt. Så ja... Måske skulle de lave nogle flere... Animere lidt mere med det. Ærligt talt, så har jeg ikke sådan rigtig set særlig mange mangaer, men jeg... Videre. Amen. Er du færdig med snak? Ja. Okay. Spørgsmål 5. Hvad falder I typisk for i anime? Og nu er jeg sådan lidt lost ved spørgsmålet. Men hvad man falder for, altså det er jo som regel, fordi at man er en pige, så det er jo altid drengene. Men det kunne også være et eller andet noget sjovt. Altså det er typisk ligesom i film og sådan noget, der er det jo sjovt, altså humoristisk et eller andet stage. Hvor der sker nogle sjove ting, og det kan jeg godt lide, sådan lige få et grin, smil på læben og sådan. Det er bare godt. Og altså det er sådan, det er lidt blandet, fordi jeg kan godt lide sådan nogle ting, der er sjove, men også noget fantasy og det der real life og alle de der ting der. Men jeg ved ikke sådan, hvad jeg typisk falder for. Og det skal også være sådan, personerne der er der, de skal jo også være pæne og sådan noget. Fordi hvis du ser en eller anden anime, så var personerne bare mega grimme, sådan. Hvorfor skal man se det? Det ved jeg ikke nogen grund til. Ja.
Der var den der Titan-halløjse, hvor de dukkede hos personer, de var ikke særlig pæne. Men du så det alligevel. Altså, de der Titans der. Ja. Nej, altså selve figurerne synes jeg faktisk ikke var særlig pæne. Men så det alligevel. Og Levi er den pæneste, vil jeg sige. Nå. Hvad falder du typisk for? Jo, altså animerne, der må gerne være lidt fantasy i, og altså der skal være humor, men det må heller ikke være alt for useriøst. Jeg vil også gerne have, der skal være nogle drenge i, og de skal være nogle drenge i. Ja, det skal være drenge i. Og det skal være sådan nogle pæne drenge. Ellers gider jeg heller ikke se det. Det er vigtigt sådan noget. Ja, det ved jeg meget simpelthen. Det ved jeg godt. Det må gerne være gulhåret, eller sorthåret, eller sølvhåret. Det kan jeg godt lide. Sølvhåret? Sølvhåret. Er det ikke det? Hvidhåret? Nej, det er sølvhåret. Okay. Spørgsmål 6. Hvad gør en person interessant? Og det vil så lige sige, hvis vi nu tager for eksempel Levi, så noget af det, der gør ham interessant, det er nok hans ansigt, hans udseende. Og han er sådan lidt kold i det, hvis man kan sige det sådan. Det gør det lidt mere interessant, fordi man ved ikke så rigtigt, hvordan han tænker. Fordi han holder sine følelser lidt indelukket, og så bliver man lidt mere interesseret i ham. Han er også mega cool og sådan noget. Altså, det ved jeg ikke. Han er bare meget kold. Yeah. Men hvis vi tager hvis vi tager sådan bag, så tja. Han er lidt modsat, hvis man kan sige sådan. Han viser meget sine følelser. Jo, han er voldelig, og det gør det jo også lidt sjovt, og det kan godt være, at det gør ham mere interessant, og han er også sådan lidt, man kan ikke rigtig skue, hvad det er, hvordan han føler og sådan. Det finder man ud af mange gange. Men, ja. Men det er der ikke nogen, der siger. Nej. Hvad med dig? Altså, ja, det jeg falder for, det er, for eksempel, vi kan tage Wolfram. Nej, ikke hvad du falder for, hvad du synes det er interessant. Nå, vi kan tage Wolfram. Han er både rigtig pæn, og så har han sin halskæde. Nej, det ved jeg ikke, om han har. Men han har også det der lidt voldelige der. Ja. Ham med den flyvende halskæde. Nej, det er ikke ham. Den anden en. Men altså, han er ikke sådan, han er ikke sådan helt voldelig, men han kan godt lide vise sine følelser. Han er sådan, nogle gange, så har han sådan, han har det med at råbe. Ja, han har det med at råbe, men han er virkelig dejlig. Men så har han også sådan en blød side, hvor han kan være virkelig sød og rar, hvor han bare sådan med sådan helt mærkelig i det, men han er virkelig bare sød. Og sådan, jeg er rigtig pæn. Så har han en pænt udseende, det kan jeg også godt lide. Og så han er meget humoristisk. Det synes andre personer? Andre personer. Ja, kender du ikke nogen andre personer? Jeg kender mange andre personer. Yui, altså, hans hår det er lidt kedeligt. Hvad så har man en flyvende halskæde? Har man flyvende halskæde inden. Den brunhåret. Ja, altså, jeg kan godt lide, at han er høj. Han har en grim næse. Det har jeg ikke lagt mærke til, nej, men... Hvad med Günther? Ej, han kan jeg godt lide. Ja, han har en sjovt engelsk stemme. Ja, også det der med, at han holder meget af ham der Yui der. Han sådan, beskytter ham. Det kan jeg godt lide, at de har givet sådan en karakter, som jeg gerne vil beskytte sådan en person virkelig meget. Stemmen, den har virkelig meget at sige, og specielt Levis stemme, den er virkelig god. Ja, sikkert. Sådan bare, den er også meget sådan... Ja. Jo. Ja, stemme. Ja. Skal vi gå videre? Ja. Hvilke persontræk synes I er vigtige og interessante? Ja. Altså, hvis man er mig, så synes jeg, det skal være sådan... Han skal ikke være sådan pivet og græde hele tiden, og hele verden er ond ved ham, eller hende, hvis man kan sige sådan. For eksempel, altså, Attack on Titan, det kender alle jo. Og der er Armin. Han er simpelthen forfærdelig. Han er ikke særlig køn, synes jeg. Han græder nærmest hele tiden. Han synes bare, at verden er så unfair, og han er sådan set det modsatte Levi. Levi er bare sådan, når jeg lever i en eller anden åndssvag verden, det er lige meget. Alting lige meget. Køber ny. Og det... Ja, hvad skal man sige det? Men jeg synes, at... persontræk...
Nu skal vi tænke Jeg tror ikke, jeg mere at sige. Nej. Simpelthen. Altså, først og fremmest skal det være en person, der ikke er negativ. For jeg hader negative personer. Det er virkelig bare noget, jeg ikke kan fordrage. Det er heller ikke så glad. Nej, negative personer. Altså, de skal også være, persontræk, ja, de skal være lidt humoristiske, og de skal have nogle følelser, og nogen, der er glade følelser, sådan, og skal have sådan lidt, lidt sure og lidt aggressive følelser. Altså, de skal ikke have for meget, men bare lige sådan lidt, der gør det sjovt, ikke også? Men så skal personen skal være glad. Altså for det meste, altså man må gerne have sådan nogle tider, hvor det måske ikke er så godt, men persontræk. Jeg ved ikke om persontræk om pæn udseende. Nej, det er nok ikke så meget. Pænt udseende. Ja, en pænt udseende. Ja, det er vist ikke noget med persontræk at gøre. Ja. Men det skal også helst være... Ja, det ved jeg ikke. Jeg ved ikke. Ja. Okay, hvor kom vi fra? Spørgsmål 8. Hvilken genre er bedst? Det ved jeg faktisk ikke. Ja, det er et godt spørgsmål. Ja. Hvad kunne det være? Altså fantasy det er meget godt, men nogle gange så bliver det også lidt overdrevet. Altså, jeg kan ikke lide, hvis det er for meget fantasy. Ja. Det må godt være sådan blandet, og jeg synes nok, at altså, det må heller ikke være for... Det er sådan det der, hvad hedder det nu, fairy tale og sådan noget, hvor de bare nærmest gør sjov med alting. Det er forfærdeligt. Fairy tale kan jeg godt lide. For, altså, jeg kan godt være lidt kredsen, men fairy tale, den er altså meget godt. Det kan jeg godt lide. Men genre er altså humoristisk. Det må godt være sjov. Det må den. Men ikke for overdrevet. Det må også gerne være fantasy, men heller ikke for meget. Altså, jeg kan godt lide, hvis der er sådan lidt virkelighed i det. Det kan jeg også godt lide. Hvis det skal være en genre, det bedste genre, så... Det ved jeg faktisk ikke helt. Det må være en blanding af fantasy og et andet romantisk og sådan noget. Ja, lidt romance. Det er også det, jeg sad og tænkte på. Det skal også være lidt romance. Men jeg synes, det bliver lidt kedeligt, hvis der ikke er nogen romance i. Fordi der skal ligesom være sådan nogen, der klinger godt sammen, ikke også? Ja. Det kan jeg godt lide. Nå, skal vi videre? Hvad er vigtigt, når det gælder udseende hos personerne? Altså, nu er jeg sådan lidt ligeglad med, om personen har langt eller kort hår, små, store øjnene, det ved jeg sgu ikke lige, men i hvert fald med håret, hårfarve og sådan nogle ting, der er jeg lidt ligeglad. Altså, jeg kunne aldrig finde på at gifte mig med en langhåret dreng, det tror jeg ikke. Det er sådan lidt mærkeligt, men sådan nogle findes nok heller ikke. Jeg tror, at der findes langhåret drenge. Jo, men bare ikke så mange, du ved. Vi har vist set et par stykker. Det eneste, jeg kender, det er på YouTube. Det er så også den eneste. Også en fejl. Han lever ikke, tænkte jeg. Men hvad der er vigtigt, altså... Günther. Nej. Men altså, så synes jeg, at han skal være pæn. Eller hende, altså. Pæn, ja. Pænhed. Det tror jeg, vi alle sammen tænker på. Ja. Altså, det her... Grimme characters, de bare... Nej, den skal man ikke... Men hvad er det, der gør det grimt? Kan du fortælle os det? Jamen altså, overdrevet øjne for eksempel, eller meget, meget fladt hår, sådan noget smørhår og sådan nogle ting, det er virkelig grimt, synes jeg. Og, ja det ved jeg ikke, hvis de har sådan nogle åndssvage briller, eller store tænder, eller sådan et eller andet. Sådan noget åndssvagt noget. Åndssvage briller. Det er ikke åndssvage briller, de er meget kreative faktisk. Jeg ved bare ikke rigtig, hvad man bruger dem til. De sidder bare nede på næsen og bliver ikke rigtig brugt. Det er pynt. Men det får man til at ligne til bare. Hvad med dig? Jo, altså personerne, altså hårfarve, nu er jeg ikke så glad, hvis nu de har lyserød eller blå hårfarve. Altså, det skal være sådan mere blondiner og sorthåret. Og så de der sølvhåret, som jeg også nævnte, det sølvhåret. Ja. Det falder sådan typisk for, og så skal det også være, altså, små øjne. Det er meget vigtigt med hårfarven. Ja, det er meget vigtigt. Det ved jeg ikke for, men sådan har jeg det bare. Men øjnene, de skal ikke være for små. De må gerne være lidt store. Og det ved jeg ikke, altså, de må ikke være for høje, men de må heller ikke være for lave. Helt lige lave personer.
Eller jo, det kan jeg godt, men altså... Han kommer slet ikke lav. Nej, han er faktisk hvid, ikke også? Jeg tror, han er lidt højere end Er mig. han hvid? Jeg troede, han var nære. Middelhøjde. Han er ikke nær, nej. Gud far. Ja. Så det er bare det vigtigste. Hvad for noget? Ja, det må være lav. Han må ikke være lav, det vigtigste. Nej, han må ikke være for lav. Han. Jo. Du siger hele tiden han. Fordi det var han. Ja, det var han. Han, det er også en den. Vi kan jo ikke sige, den skal have. Hvad er mest tiltrækkende, interessant? God eller ond? Altså, jeg ved ikke. Senpai er ikke ond, men altså, han er voldelig. Bare ikke over for så mange, altså. Han har temperament. Ja, men... Temperament, det er sådan, Han er ikke ond, det er han ikke. Han er ikke ondskabsfuld på nogen måde. Nej. Han gør ikke nogen fortræd uden en grund. Altså, nu er jeg mest til de gode side, ikke også? Men der kan godt være nogle situationer, hvor de onde, de er bare dejlige. Hvor man ligesom, hvor man ligesom hæver på de onde, ikke også? Simpelthen, jeg kan ikke huske, hvad det var, jeg så, eller sådan noget, men der var et eller andet på et tidspunkt, hvor jeg sådan tænkte bare, jeg hæver på de onde. Men ja. Men det, jeg er sådan mest til gode, hvis man kan sige sådan. Altså, hvis man skal sige tiltrækkende, så er de onde jo lidt mere, det ved jeg ikke, om de er mere tiltrækkende. Det er sikkert mere interessant. Ja. Fordi det, er sådan, det bliver måske lidt kedeligt, hvis det er det gode, der hele tiden vinder. Mm. Men der er også nogle af animerer, jeg har set, hvor de onde, de er faktisk ret pæne, og hvor jeg også bare hæver på dem. Og det gode, det er bare så mega grimme. Nej. Ja. Men de onde, de bliver faktisk meget tit lavet faktisk meget pæne. Ja. Ja. Der er ikke flere spørgsmål, Nej. men der er faktisk lige noget, jeg vil sige. Ja, det er noget. Fordi at det tog lidt tid for mig at finde ud af, at Senpai faktisk har orange hår. det er sådan, det... Ja, jeg kan faktisk ikke huske, hvordan jeg fandt ud af det. Jeg tror, det var fordi, jeg så et forsøg af manga der, hvor det var, at han havde orange hår, eller jeg så også nogen, der cosplayede, hvor der han havde orange hår. Og hans lillebror har orange hår. Det er hans lille søster så ikke, åbenbart. Jeg tror, det er faderen, som har orange hår, men det klæder ham ikke. Det gør det virkelig ikke. Han skal ikke have orange hår. Det er nok derfor, de valgte at gøre ham hvidhåret, eller sådan blond i det. Det er godt ikke måske. blondine. Nej, Han er selvhåret. det siger sådan. Nej. Jo. Nej. Jo. Hvidhåret. Hvidhåret. Det lyder åndssvagt. Hvid som det der. Det kan man ikke kalde det. Det er sølv. Eller grå. Nej, jeg har bare farvet det gråt der. Tænkte jeg. Tja. Var der mere at sige? Nej, det var alt, hvad vi havde. Ja. Vi ses næste gang. Nej, det gør vi ikke. Hvorfor? Fordi Hvorfor jeg ses vi ikke tænkte, næste gang? jeg tænkte på det der med, hvem er jeres yndlingsperson, altså. Vi ses ikke næste gang. Nå, okay. Hvis vi skal tage en anden anime end Koizouboken, så for eksempel Attack on Titan, der er det jo lidt lige, og Nu kommer han igen. sådan noget Kiss Exist for eksempel. Vi spiser det nu. Der er det jo... Hvad hedder hun her? Hvad taler vi om? Hedder hun ikke Rico? Jeg hørte ikke efter. Det er lige meget. Var det mere at sige? Nu har jeg allerede sagt farvel en gang. Farvel! Farvel! Ha' en god dag! Hvis jeg bare skal sådan sige det, så tror jeg mest... Hvad er der? Ja, hvad tror du? Det er det ligeglad med. Gå! Vi skal spise! Jeg kan godt gå ud! Jamen, vi skal spise. Det er vi ligeglade med. Vi kommer ned igen om 5 minutter. Ja. Spise! Jeg kender ham ikke. Stakkels Kasper. Ja, stakkels Kasper. Jeg tror, det er sådan typisk, også med film og sådan noget, der er det som regel, hvor skal du hen? Jeg skal lukke døren. Nå, okay. Jeg gider ikke, han står og lytter. Det kan han stadigvæk. Okay.
Ja. Men det, selvfølgelig så er det også godt, at personerne de er pæne og sådan Ej, noget. hallo. Nå, Nu. okay. Er du i spisning? Så Jonas. Ja. Det er bare nu. Nu bliver det bare endnu værre. Ej, smukt. I os. Ja, også. Jeg kan næsten ikke læse, hvad jeg har skrevet. Nej, det kan jeg heller Det ikke. synes. Det er et kød, det der. Og det er et af dem sammen. Ja. Nej, nu kommer jeg. Ej, Jonas, gå nu ud. Vi er stadig i gang med at optage. Og vi skal lige om lidt spise risalemang. Det gider vi ikke have, ikke farvel. Nej, det er det. Men jeg er jo stadig med. Jeg kan ikke spise noget. Nu kommer vi bare. Jonas, luk døren. Og hold kæft. Du er gået Jonas. flugt. Jonas. Hvad vil vi ligeglade? Vi klipper bare lidt. Okay. Hvor kom vi fra? Ja. Det er et godt spørgsmål, Christina.